Hej så og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en lille kort video sådan info om mig. Jeg hedder Rikke, og her på min kanal hedder jeg Rikunia, fordi det er mit kælenavn. Det er der mange, der kender mig. Jeg er 11 år gammel, kan godt lide sådan beauty og alt relateret makeup og skønhed. Så jeg tænkte, hvorfor jeg ikke vil lave en YouTube-kanal. Og grunden til, at jeg har lavet en YouTube-kanal, jeg har haft rigtig stor inspiration fra først Julia Sofia, 2 Christine Slot, 3 Zoella og 4 Lou Living. Og jeg skal nok tagge dem dernede, så I kan se deres videoer, for de er rigtig gode, og dem har jeg fået en meget stor inspiration fra, fordi jeg har set rigtig mange af deres videoer. Men jeg tænker bare, at hvis I vil se videre, sådan, jeg tror, at jeg kommer til at lave en video hver uge, anden på, om jeg skal eller noget vigtigt. Og jeg tror, det bliver hver tirsdag, hver onsdag, det er forskelligt. Men vi ses!